Herning Hingstekåring. Vi har fået besøg af Karen Rode og Lasses fra Stutteri Ask. Og Karen, hun har 12 heste med her, eller Karen Stutteri Ask har 12 heste med her til Herning Horse Show. Og Karen, hvem har du taget med? Jeg har taget Fendi Ask med som det ene hest til Unghestechampionatet. Det er en hest, jeg forventer mig meget af. Hun vandt 4-årschampionatet sidste år. Så har jeg medbragt en anden hest også til Unghestechampionatet, som hedder Henny, en vi selv har afledt hjemme på Stutteri Ask. Så har jeg en hengst med, Cornettino Ask, som skal gå præsentationsklasserne herop, samt to heste til CSI-klasserne. Og hvad er det, du godt kan lide ved at ride her ved Herning Horse Show? Noget af det dejlige ved at ride herop, det er jo, at faciliteterne er virkelig gode. Altså, alting er, der er jo styr på alting. Bundene er gode. Så er det rigtig fedt for os rytter at ride for fyldte haller. Det er meget sjældent, vi prøver det. En anden ting, der er rigtig dejlig ved at være i Herning, det er, at vi møder utrolig mange mennesker, som vi ikke møder til daglig. Selvom vi er i, hvad skal man sige, to forskellige verdener, i dressurverdenen og springverdenen, har vi mange bekendte også i dressurverdenen, som er hyggelige at møde herop. Så det er en hyggelig weekend med fokus på heste herop. Det er rigtig lækkert. Og Karen, hun rider selv 5 heste her til Herning Horse Show. Hendes kollega Søren Møller Nielsen rider de 5 andre, og så har de 2 unge hingste med. Men de her heste, dem kan Karen og Søren ikke passe helt alene. De får hjælp af deres staldpersonal. Og Lasse, kan du fortælle lidt om dine opgaver her ved Herning Horse Show de næste 4 dage? Jamen her ved Herning, der er det som, her har vi jo alle hestene med. Og så er det utrolig vigtigt, at derhjemme er de på hold hver dag. Så her der bliver de både trukket med, og de... vi skal sørge for, at der bliver mod ud, og de får hø, og de skal have vand. Og så skal jeg jo gøre klar til Karen, så jeg skal flet, og jeg skal sadle op til Karen. Og det må være et kæmpe arbejde. Hvor mange kollegaer har du med her til Herning Horse Show? Jeg har 4. 4 med. Fantastisk. Jamen, jeg ønsker jer alt held og lykke begge to med de næste 4 dage. Tak for det.